New Balance Rubiks. New Balance Rubiks er egentlig New Balances afløser for den populære 1260-model. Men det er altså en helt anden sko end 1260-modellen. Man har som den helt store ændring fjernet den her klassiske kile, man sætter på indersiden af pronationssko. I stedet har man lavet de her guidance ramps, som er sådan nogle firkanter, der sidder på indersiden, som gør, at skoen føles stabil, men stadigvæk kan give sig. Så den er sådan en af de mest fleksible pronationssko, der er på markedet. Så du får altså ikke den her følelse af, at du er klodset helt op og er helt stiv i den bagerste del af skoen. Du får også noget fleksibilitet i den, samtidig med at du får rigtig god støtte. Stødopspæringen er rigtig, rigtig blød og komfortabel, men ret fast i forfoden, så du får et ret godt kickback i forfoden. Så altså en sko til dig, der har brug for stabilitet og løber lange ture på hårdt underlag, der er New Balance Rubiks en fantastisk sko.